Ja, vi vil starte med at fortælle om vores artikel, et lille resumé af den. Ja. Artiklen den handler om, at staten, regeringen, som er Socialdemokraterne, de vil gerne aflive starthjælpen for udlændinge, som kommer til Danmark. Men Venstre, de er uenige, og de vil meget hellere have en mere moderne udgave af starthjælpen. Mens Enhedslisten, de synes, at de udlændinge, de bare skal have frihed ved, at de bare får en masse penge, og de får meget starthjælp, når de kommer til Danmark. Ja. Okay, regeringen vil gerne afskaffe den starthjælp, og det vil Venstre ikke. De vil hellere have, at vi skal bruge en trappemodel til at få folk til at integrere sig med dem, der kommer til Danmark. Og den trappemodel gør sådan, at hvis du integrerer dig endnu mere, så kommer du højere op på den trappehjælp, og så får du mere ud af det, du gør. Og de mener, at det er godt at integrere sig, fordi så kommer de ind i vores danske samfund, eller vi tror, de mener det. De lærer det danske sprog, og de kommer til at arbejde på en dansk arbejdsplads. Og Venstre, de er så placeret på helt i højre side på den her fordelingsaksen, på grund af, at de vil gerne have, at man skal yde for at kunne nyde. Men så har vi også Enhedslisten, som er det totalt omvendte af Venstres mening omkring det. De vil gerne have, at man skal have frihed, og man skal kunne have det hele i starten. Og derfor ligger de helt heroppe i venstre. Men staten, de ligger herinde mod midten, som, jeg ved ikke, man skal kalde den, de er ikke ligefrem neutrale, men ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det. Så jo mere de integrerer sig, jo flere penge får de, og så klarer de sig også bedre i vores danske samfund. Ja. Enhedslisten, som er den her tolerante udlændingepolitik, går meget op i, at når vores udlændinge de kommer til Danmark, at de får den her store starthjælp. Men det mener vi, at Det må du ikke sige. det må vi ikke sige. Vi skal være objektive. Men vi ud fra det kan vi tro, at det har en dårlig indflydelse både på dem, der kommer ind, og på danskerne, Ja. og for de unge, fordi de afspejler sig i vi deres tror forældre. nemlig, at hvis de får alle de der penge, så vil de blive for dovne til at kunne gøre noget ud af sig selv, og så vil de bare blive hjemme og bruge alle de penge, og ikke integrere sig ved at lære det danske sprog, få et arbejde og blive en del af den danske kultur. Og stadig hænge fast i deres egen kultur. Nemlig. Og deres børns fremtid. Hvis vi kigger på ydre faktormodellen, så kan vi putte vores artikel ind her ved interesser, fordi at vi har de tre partier, som har tre forskellige meninger, og de går efter deres egne ideologier. For eksempel Venstre, de går efter deres interesser, som fører videre til ideologierne, og deres ideologi, det er At man skal yde for. Ja, man skal yde for, man skal nyde. Og det er også, deres ideologi, det er konservatisme. Og så har vi den parlamentariske faktor, som bliver negativt påvirket. Fordi der har vi Enhedslisten, som mener, at indvandrerne de skal have den her større frihed, når de kommer til Danmark, og har brug for den her